Nå, Kirsten. Er du klar til din første arbejdsdag her sammen med Københavns hårdeste patrulje, hva'? Ja, vi skal ud og fange nogle vandpibeforbrydere. Ordentlige junkies, ikke? Vi ryger æbletobak. Ja, rolig nu, lille ven, ikke? Man kan godt høre, at du ikke er vant til at møde vandpibemisbrug. Det kræfter ikke rigtige mennesker, du. Ikke? Slap lige af. Altså, vandpibe, det er jo altså ret uskadeligt, ikke? Så... Uskadelig, Kirsten. Jamen, du snakker som et barn. Altså, helt ærligt, du er ikke vokset nok op. Altså, er du ikke klar over, at vandpibe fører til cigaretter, ikke? Cigaretter fører til has fører direkte hen til kanylen, ikke? Og så er du fucked. Ikke? Så ligger du der, kammerat, svedende, storsvedende på gulvet, og bang, siger det, så er du AIDS. Ikke? Vil du for eksempel gerne have AIDS-kisser? Nej, spørg nej, mig. det var ikke det, jeg mente. Nej, det tænker jeg sgu nok. Det var sjovt. Der kom en duft af. Hvad er det, hva'? Kan du dufte godt? Det er æblekagmærk, hva'? Kisser. Æbleduft. Hvad siger det mig, hva'? Hvad siger det mig? Kom. Det siger mange grønthandlere på Nørrebro. Ej, for helvede, Kirsten. Altså, det siger grønthandler på... Hvad snakker du om? Hvad? Har ikke noget med grønthandler at gøre, vel? Snakker om æbletobak. Ikke? Okay. Æbletobak. Okay, ja. Æbletobak. Godt. Ej, jeg får lyst til en... jeg får lyst til et æble. Ej, du får ikke lyst til et æble nu. Jo. Det gør du ikke. Jo. Er du ikke klar, hvad det kan føre til? Et æble bliver til 2, bliver til 3, bliver til 4, bliver til rigtig mange frugter. Det bliver til dyre frugter, det bliver til ananas. Så er du fucked, ikke? Så skylder du penge, så skal du låne penge. Så skal du låne penge af de forkerte mennesker. Bang! Så er den der, så er du AIDS. Igen? Ja! Igen! Og hør nu godt efter, ikke? Vandpibemisbrugernes ultimative foretrukne stof, det er æbletobak. Kisser, er du klar? Ja. På 3, så siger vi... 1. Sådan. Dag. Som I nok kan se, så er det så politiet. Og det er bedt om lige at flytte den der vandpibe der ned på bordet. Hvad snakker du om? Og så kan du bare følge med på stationen lige med sådan. Jeg sidder bare og spiser æblekage. Ja, det er fint. Det er sådan, man fyrer den af, hva'? Det han prøver på nu, det er at fyre et eller andet snak af en ung fyr, som har en eller anden slang, som er fuldstændig latterligt, ikke? En ung fyr, jeg er 39. Ja, den kan jeg så ikke lige umiddelbart tviste, den der. Men det er i hvert fald noget med, at det er en kode for et eller andet, der er helt top. Meget kriminelt. Det kan man. Altså, jeg tænker, han jo ser ret uskyldig ud, måske. Ja, uskyldig? Ja, han er ikke en skid uskyldig sigter på ham. Er du klar over, hvad uskyldighed kan føre til, Kisser? Hva? Uskyldighed er kun noget, som svage mennesker indeholder. Og svage mennesker, de fortaber sig selv. De går ned, de går i krampe, de begynder at sælge sig en krop af ren og skær svaghed. Bang! Så ligger de der med AIDS. Kisser, ikke? Er du klar over det? Ja. Jeg synes, det er okay, fair nok, ja. For jeg har ingen idé om, hvad I snakker om. Ved du hvad, nu skal du lukke skidesækken, og så skal du bare smide den æblekage, og så direkte ned på gulvet med dig. Smid. Freeze, motherfucker! Freeze! For helvede da. Freeze! Ned med dig! Ned på gulvet med dig! Sådan! Helt ned! Hænder over hovedet! Kom så! Stille! Jeg tror, jeg vil sige, går du ikke lige lidt hårdt til værks, måske? Han er helt stille. Er du sindssyg, Kisser? Altså, det skal man gøre med sådan en voldspsykopat af en piberyger, ikke? Total psykopat. Okay. Hold kæft, det er hårdt det her, mand. Ja. Nå, jeg skal... Ja. Ja, jeg har brug for en cigaret. Ved du hvad, Kisser? Når vi skal herfra, ikke, så skal vi smutte... Ja tak. Jeg har sgu ikke noget i der. Ja. Kom. Ja. Sådan der, prøv at høre, når vi tager herfra, så tager vi direkte til Ishøj. Vi skal inspicere en eller anden, jeg tror, det er en eller anden uautoriseret Bob-klub, der ligger derude, ikke? Er Bob ulovlig? Vi ligger det! Hvad sagde du? Er Bob ulovlig? Ja, for satan, er du klar over, hvad Bob kan føre til? AIDS? Ej, for helvede, Kisser, altså, Bob fører til billiard. Men billiard, det fører til AIDS!